God aften. Nu inden gemytterne de går helt over gevind, så tror jeg, vi trænger til en rar historie om busdrift. Jeg var nemlig ude at køre bus her forleden. Og da jeg sad der, så går det på et tidspunkt op for mig, at jeg rent faktisk er alene i bussen. Sammen med chaufføren. Og så fik jeg tanken, at hvis han tager beslutningen om at køre mig ud i en skov og voldtage mig, så er der nok ikke så meget, jeg kan gøre ved det. Han kan da tillade sig at være sådan lidt overlegen omkring det. Sådan lige at sige over højtaleren en gang. Der er der nede bagved. Nu kører jeg derude i en skov. Og så voldtager jeg dig. Og der vil jeg nok prøve at give stopknappen et tryk. Altså sådan lige for at se, om den går. Fordi mit problem er jo, jeg kan umuligt overmande ham. Altså jeg tror, min eneste chance, det er at prøve at tale ham fra det. Og der er jeg meget opmærksom på, at man egentlig ikke må samtale med chaufføren under kørsel. Men hvis han er ude på at voldtage en, så må der være smuthuller i de regler. Altså jeg er næsten sikker på, at jeg vil kunne forsvare en samtale med chaufføren over for busselskabet, hvis samtalen er sket i selvforsvar. Men selvfølgelig, helt konkret, hvordan argumenterer man lige mod en voldtægt? Jeg ved det ikke. Det er noget frem til indtil videre, det er noget med at sige, undskyld mig, et enkelt forslag. Hvad med, at du ikke voldtager mig? Og hvis det ikke virker, så bliver jeg desperat. Altså, så kan jeg begynde at overveje at slå hul på en rude med en af de her røde hammer, de har i bussen. Men altså, sådan en rude der, den er jo ikke gratis. Og hvis jeg skal til at forklare både en ødelagt rude og en samtale med chaufføren over for busselskabet, jamen så er det måske nemmere bare at blive siddende. Ikke? Og så håbe, at mit buskort, det gælder i alle zonerne. Tak skal I have.